Du har sikkert allerede Bosch-produkter i dit hjem. Men der findes endnu flere i din bil. Bosch er en af verdens førende leverandører til bilindustrien, og derfor kender vi allerede din bil. Book dit serviceeftersyn online på boschcarservice.dk og få prisen med det samme. SMS Bosch til 1272 og vind et serviceeftersyn til 2500 kroner.